Nu skal vi se, hvordan Christoffer han glæder sig til at få mad. Han glæder sig rigtig meget til at få mad. Christoffer, skal vi have mad? Skal vi have mad nu? Skal vi have mad? Jo, vi skal da have dejlig mad. Er du ikke sulten? Jo, du er da så sulten. Se, hvor sulten du er. Ikke sove. Skal vi have mad nu? Nej. Jo, skal vi have dejlig mad? Nej. Jo. Se, vi skal have dejlig mad. Jo, dejlig mad. Nå, det skal blive godt med en god gang mad. Nej. Og kartofler. Nej. Og sovs. Nej. Og kød. Er der lidt mad? Nej! Vi skal have dejlig mad? Nej! Jo. Ja, man må gå ud fra, at den mad, jeg har lavet, lugter rigtig, rigtig godt. Jeg ser billedet. Far, må jeg se billedet? Skal vi have mad nu så? Nej! Jo, nu skal vi have mad. Nej! Kan du sige farvel? Nu skal vi have mad. Farvel!